Se med i dagens video, hvor jeg prøver at dø til så mange forskellige Minecraft-mobs som overhovedet muligt. Der er 44 i alt. Hvor mange tror du, er når at dø til? Kunne du tænke dig at få fat i en tak i hoodie med broderet logo, så er der link i beskrivelsen. Hallo alle sammen, og velkommen til en helt ny Minecraft-video. I dag skulle det forhåbentlig gå fremragende, for vi skal lave noget, jamen jeg er perfekt til, ikke? Prøv at se det her. Der er menuen, altså over alle de døde, der jeg skal prøve at se, om jeg kan få i dag. Og der er virkelig mange. Så det er delt ind i tre forskellige kategorier. Der har vi End, vi har Nether, og vi har Overworld. Og i Overworld er der sådan 30, det er sindssygt. Nether er der 10, og i End er der 4 forskellige, der vi skal prøve at se, om vi kan dø til. Og der er sikkert også nogen, der er første gang. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg er død til en villager før, i hvert fald. Jeg tror heller aldrig nogensinde, jeg er død til en bi før. Og jeg kan da næppe have været død til en creeper før. Det tror jeg aldrig nogensinde er sket. Ej, det er selvfølgelig sket en milliard gange, så det burde jeg være et ekspert til. Altså, det er nok ikke den, jeg kommer til at få problemer med overhovedet. Vi spawnede i en jungle, hvilket det er faktisk... Jamen, det er fremragende. Det er gode nyheder, tror jeg. Men det ville være fremragende, hvis det var, at I kunne finde en panda, inden det var, hvis smuttet herfra, ikke? Fordi det er nok en af dem, jeg havde regnet med, der ville blive desværre. Vi fandt noget andet til gengæld. Hvad sidder gutterne? Prøv at se, hvad vi har der. En ulv. Okay, ved du hvad? Så gør det. Jamen, så gør det. Oh, men der er en kiste. Men får man ting? Der skal vi altså lige tilbage igen, hvis jeg overhovedet kan finde det. Jeg har fundet noget andet. Hvad så, mate? Så er det nu. Så er det det, jeg er god til. Så gør det. Send mig også bare halv til munden, altså. Det er ikke en kiste. Det er et hoved, eller sådan noget, ligner det. Det var det købet sådan en custom hoved her. Prøv at se, det er sådan halv CNC, halv creeper. Okay, så der er bare sådan en hundehoved, der ligger herinde. Og jeg har en plan her til at starte med. At jeg ikke kommer til at sove, fordi en af dem er jo også en phantom. Og de kommer først frem, hvis man ikke har sovet i 3 dage. Eller 3 nætter. Men det er nok meget godt lige at have en seng klar på et tidspunkt. Fordi det der med, at jeg kan ændre spawn point rundt omkring, det tror jeg er godt. Fordi jeg bliver altså slået tilbage til spawn, eller tilbage til start hele tiden. Hver eneste gang, jeg dør nu. Og du ved, så ser jeg bare de samme ting igen og igen. Og apropos, det er blevet nat. Så er det min tid til at shine. Kom her med stedet, kop. Lille Peter, kom herned. Kom her ned. Kom her. Altså, jamen, så kommer jeg op og skubber til dig. Aha, spider. Og der er allerede en zombie lige ved siden af spawn. Et stykke stejl i hjerne lige her. Du tager bare for dig. Bum. Jeg ser skeletter. Hvad så, boys? Så gør det. Lav mig til pindsvin. Flere pile. Bum. Der spotter simpelthen lige noget andet. Et par bier. Skal se. Nogen hjemme. Yep. Kom her ud. Lav nogle koldbøtter. Nej, ikke edderkop. Nej. Kom her. Men kan overhovedet stikke igen? Nej, det kan den ikke. Oh my god. Det er selvfølgelig ikke gennemtænkt det. Jeg skulle nok have været et halvt liv, inden det var gik derhen, jo. Se, så lærte vi os det. Så kan vi lige, måske... Nå, så er det så skelet. Ja, den har jeg så været død til før. Det er så super. Runde 2. Kom glad. Gør det ved mig. Aha. Solen er der igen oppe. Og jeg tror så lige, at det er tid til at forlade junglen. Og selvom jeg ved godt, at jeg ikke har fået den panda der. Og det nærmer mig altså en lille smule. Jeg tror virkelig, den bliver svær at finde. Men jeg kan ikke huske, om den spawner både i junglen og i det der bamboo forest, halløjsa. Eller om det kun er i det der bamboo forest, det den spawner i. Fordi så vil det være rigtig skidt. Jeg ser den igen. Okay, så nu. Den her gang, der har jeg lært af min fejl. Yeet. Det er ikke rigtig helt nok. En gang til. Okay, sådan her. Tænker jeg godt, den kan skade 2, ikke? Please. Nej. Okay, den skader 1,5. Oh my god, jeg ser den. Så lad os gå ud af fronten. Hvor er den henne? Der. Kom. Yep. Hvad har vi her? Der har vi in fortune sharpness. Jeg tror bare, vi nupper det her i hvert fald. Goddag, min ven. Hvad har du egentlig til salg? Du har et smitesvær. Det må du gerne beholde. 10 stykker, vi kan lave en portal. Og vi fik noget jern, så vi kan lave en PX. Men der er 2 af dem her. What? Hallo? Hvad er det for en landsby, luksuslandsby, jeg kommer ind i? Okay, det er også ikke... Nej, jeg kunne have lavet noget andet. Jeg kunne have lavet en spand eller sådan noget. Men jeg tænker egentlig bare, at vi kan drøne ind i netter. Fordi... Men... Okay, jeg har lavet lige min hæbæs om til det der, jeg vil lave om til brød. Rigtig flot. For vi kommer nok til at skifte rigtig meget mellem de forskellige dimensioner. Både netter og året i dag. Fordi det er en god måde at transportere sig rundt på. Fordi hvis jeg... Du ved, hvis jeg skal herfra, og så hele vejen hen til et isområde, jeg aner ikke, hvor der det er henne af. Men der er det en meget god idé bare at hoppe ind i netter, og så, du ved, så en blok derinde er jo 8 bloks i overhovedet. Så i princippet, hvis det er, at det er lige så nemt at komme frem derinde, så er det 8 gange hurtigere. Eller der kommer også 8 gange så langt væk. Så det er en meget god måde bare at tage et eller andet sted hen på, og så bare håbe på,
at du finder nogle nye biomes på det tidspunkt. Men lad os lige gøre en lille status, så som I kan se, har vi ikke fået særlig mange. Oh, vent, vi kan faktisk gøre, at de bliver zombie villager. Der synes jeg næsten, ja, lad os lige prøve at vente til det bliver nat. Solen er på vej ned. Tredje gang er bare lykkens gang. Okay, nu må den være der, ikke? Jeg skal nok lade være med at spise egentlig. Yeet. Her skal jeg være yderst forsigtig. Jeg skal bare lige miste et hjerte. Okay, sådan her, det er også fint. Så lad os se, om der er nogen hjemme. Det er der. Hej. Jeg er nødt til en bil. Let's go. Og det er ordentligt blevet nat herinde. Okay, I'm going to go them. Nu skulle du lige lade være med at gøre dit arbejde, faktisk. Jeg tror lige, at jeg nåner dig lige her. Kom her. Men kommer han ind til at hjælpe, hvis der er raid herinde? Det er måske en rigtig dårlig idé, det her. Men nu er det gjort. Det er en lille terrorist. Nu skal du komme med ind her. Og så skal du altså bare gå græssat på alt, hvad du ser herinde. Nej, hvem er det, der ligger og sover lidt her? Åh, de har kun råd til én seng herinde. Det er lidt ærgerligt. Ja, kom indenfor. Nej, nej, det er ikke mig, du skal slå på. Ej, du skal ikke stadig efter mig. Ej, det lader du være. Så, hvor løber vi henad? Ikke det herinde, åbenbart. Men der er drowned. Okay, hej. Det har jeg også lyst til. Nej, zombie, du skal lade være. Det er drowned. Så. Okay. Prøv lige det her igen. Nej, lad nu være med at løbe ud, villager, altså. Så er det simpelthen tid. Ind med dig. Nej, babyen kom ud. Okay. Hvem er den anden? Er du sød? Please, slå på den. Jeg må væk. Oh my god, okay, så kigger man bare bagud. Hvad søren for sådan der? Hvad er det her for en syg konkeline, jeg har startet, altså? Okay. Poison. God start. Kom så. Sådan der. Babyen lige efter. Okay, men den er noget, den må have blevet til en zombie-villagering. Jo, så skal vi lige søge til den. Yep, perfekt. Så en ny opdatering ser således ud. Det er noget bedre, det her, ikke? Men netter, det ser nogenlunde ud. Vi skal jo finde Bastian og sådan noget. Der skal vi ind og dø mange gange. Så jo tættere det kommer til at være på, jo bedre. Men vi kan også bare tage nogle af dødene her. Jeg har ikke noget guld på, så de bliver rasende, når de ser mig. Der er en gris. Den skal vi ned og dø til. Den har jeg været død til før. Den slår virkelig hårdt. Kom her. Yep. Jeg var lidt bange for, at den ville tælle som forlammelse. Men nope. Den fik mig. Der er den netter fortsat på. Okay, se. Så portalen er lige der. Og det er lige derovre, så det kan jeg sagtens finde igen. Og der er ordentligt købet Sebastian. Oh my god, okay, det er det perfekte sted, vi tager ind i netter her. Altså, det bliver rigtig godt. Ja, ved du hvad, lad os også lige få den her ud af verden. Forhåbentlig er de ikke sure, når jeg kommer ind igen. Det vil være rigtig skidt. Og jeg får også lige en ven her. Armbryst lige face. Yep. Det vi selvfølgelig også lige skal huske på, det er, at vi skal også til ind på et eller andet tidspunkt. Så vi skal... Der var langt ned. Det var ved at gå galt. Jeg vil bare lande på den der lille ting. Men det betyder jo egentlig, at jeg også skal skaffe Ender Pearls og skaffe Blazerod og sådan noget. Ej, der er sådan en lille irriterende gap her. For en gang skyld er jeg overhovedet ikke bange, når jeg bare bridger med netterrack ud over lava. Okay, vi har en mission her. Vi skal ikke dø til dem der. Vi skal finde en af de der brutes. Der, for det. Goddag. Yep, farvel. Så en lille hurtig oversigt derinde ser altså sådan her ud. Rimelig godt. Vi mangler en sokning, så vi skal faktisk have en af de der store grise tilbage igen på salen. Oh, der kommer den. Men det der er et problem. De er hunderad. Fordi jeg ved, om jeg overhovedet kan få den med herind, selv hvis jeg fjerner dem her. Sådan der, så har vi altså et safe space for store gris. Kom. Go. Nej, så stoppede den. Der er en, jeg har overset. Der. Nej. Den store flæskesteg løber væk. Det må være den der. Au. Rolig. Nu skal lige vente, til du kommer igen på scenen med at gøre det der. Jamen, nu ser jeg lige gøre sådan her, så du lige føler dig lidt hjemme. Så. Nej. Så. Den er så meget panik, at den ikke engang angriber. Det kan jeg godt lide. Kan du mærke, det bliver lidt klaustrofobisk? Bum, den gik igennem. Nej. Hvordan zombie vildt jeg ud? Hvad laver du der her? Så når vi går igennem nu. Nej. Ej, du har ikke lige slået den ihjel med Lion Golem. Det mener du simpelthen ikke, det der. Ved du hvad? Så er der dødstraf. Oh, nej, der bacon, den har slået den ihjel. Det kan du også ikke være bekendt, det der. Men nu går vi altså... vi kombinerer den til en baseball. Ved du hvad, jeg kan lige så godt prøve at kæmpe her. Fik jeg en baseball? Nej. Jeg fik en dør og alt muligt andet. Fordi det er fint, hvis jeg dør til dem. Så får jeg en død. Og jeg skal bruge nogle baseballs på et tidspunkt. Så hvis jeg lige kunne få en baseball med. Ja, det kunne jeg ikke. Og jeg døde ikke til dem, fordi jeg brændte. Jamen hvordan var det, jeg ikke kunne formå at gøre nogen af delene? Altså hvad? Det er selvfølgelig et ret stort nederlag, det er det der. Fik også lige alle biomesne.
Oh, Garsten skal være stødt til. Så. Jeg har ikke særlig meget liv. Oh, det er tæt på. Kom så. Bam. Jeg tænker faktisk lige, at vi lige kan tage den her. Og så lige lave et stykke armor. Bare sådan så, at vi kan de der grise efter mig hele tiden. Oh, vi har både en blaze og Wither Skeletons. Bam. Der ligger et Wither Skeleton, og jeg tror, det virker da som et hoved, man godt kan bruge, ikke? Lad os se, hvis der vil dør til den igen. Bam. Så får vi altså ikke til. Nej, det var den anden kiste. Så vi kan få... Oh, der døde til en blaze. Nice. Jeg sad lige før og bare løb panden ind i den, sådan, så det blev ramt. Og det var meget nok. Oh, jeg hørte den. Dernede. Send mig. Kom her, de store harmonika monster. Gør det ved mig. Gubber stomp mig. Jep, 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 jep. Sådan der. Så opdateringen er nu, at vi kun mangler Witheren og Sucklingen derinde fra. Og det kan vi altid komme tilbage til på et tidspunkt. Jeg tænker, at vi kan tage videre i den normale verden. Og det kunne være fedt at starte et raid, men det kræver det, at vi finder sådan en tårn der. Eller der kommer nogle af de der, du ved, ved banneret. Der er også noget meget blødligt vand derude. Det skal måske også lige gå ud og kigge på. For vi skal faktisk finde, du ved, en pufferfish. Prøv lige at se, hvor mange farverige fisk der er herude. Det vi leder efter, det er verdens mindste fisk dog. Og den er virkelig nem at overse. Okay, det her, det hjælper en lille bitte smule. Det er en helt rigtig kameravinkel. Åh, jeg ser den. Nej. Nej, det er bare en gul fisk. Snydt. Der er flere fisk. Og det er heller ikke den. Det er den. Spottet. Kom så. Gør det ved mig. Boom. Oj, så ser jeg bare en steam af dem herude. Og den er også den. Så nu måler vi kun Guardian og Edder Guardian i vandet. Wait a minute. Er det mig, der er dum egentlig? Eller, okay, det skal ikke svare på den måde der. Men... jeg spottede lige, at der er ikke nogen panda herinde. Så kan I huske, at den snak, jeg havde omkring pandaen? Det kan godt bare glemme. Den slog mig lige igen. Super. Prøv at gå ind og bokse med en panda i virkeligheden. Jeg er altså ret sikker på, at den giver dig en kæmpe røvfuld, hvis det er, den lige bliver stiktosset. Så vi laver tre spande. Var det på den sikre side? Bum. Mælket. Hvorfor er det altid økser, man får herude? Det synes jeg er meget mystisk. Og nu prøver vi altså lige. Første spand. Så det der. Jeg skulle bare have gået ned og død først egentlig, så havde jeg jo sluppet af med effekten. Det havde været smartere. Bum. Men vi fik den der. Guardian. Og så er det en at finde en ældre Guardian. Burde dog være en lige herinde. Ah, jeg skal ikke dø inde. Luk mig ind. Så. Ældre Guardian. Men jeg drukner. Huh. Det var meget tæt på. Okay, vi fik den. Så nu har vi hele havet, der er gennemført. Okay, det er godt. Skal jeg gå ind og se, om jeg kan samle de der 8 blok guld? Jeg tror altså ikke, det er det værd. Jeg tror, det er nemmere at finde en bastion, end det er at gå ind og skaffe hen fra. Fordi jeg skal hele vejen derned, uden at drukne, uden at dø. Og så jeg har kun én spand mælk. Ej, ved du hvad, det jeg hører, det er undskyldninger. Vi skal ind. Oh nej, ikke sæt mig. Det er ikke så svært at finde. Ligger lige her. Så er der en dør, som både... nej, så får jeg mig en fysik. Så siger den beskytter mig både for at blive skudt, og så jeg ikke drukner. Men så er jeg alligevel ikke helt. Au. Okay, jeg fik guld ud. Jamen, din lille enede satan. Så skyd mig da. Tak. Så er der creeper mining. Gud, det er så guld ud. Jeg tænker, det er en god idé at samle en masse guld hernede. Det er alligevel rimelig nemt at skaffe der også mere. Der er ingen, men altså, det er bare tre stykker, så vi kan lave en PX. Så, nu. Så tror jeg snakker lige, at vi kan lave et enchanting table. Og nu bliver det spændende, fordi kan man... man kan få forns uden... okay, se, det er godt. Ved du hvad, den smækker vi lige forns på, den der. Og det er ikke til os selv, men den skal vi lige have på en villager på et tidspunkt, fordi... ja, den skal vi dø til. Og der står, at man skal have forns på den. Forns 3 har nok været bedre, ikke? Men jeg tror, forns 1 kommer til at virke, så hvis der vi slår på en villager... vi har givet det her testplay på... på en eller anden måde. Men så kan det faktisk godt være, at vi lige skal mine noget redstone også, mens vi er noget. Og den eneste måde, jeg kan forestille mig, at man gør det på, det er bare ved, at man smækker en dispenser ved siden af dem. 22. Blokket med guld, og vi får ordentligt lige lidt ekstra her, hvis vi lige gider vente. Men der smutter vi lige, når vi lige kigger på, okay, hvad er det, vi har med at gøre? Det er det rigtige biome. Okay, det er perfekt. Så kan vi lige gøre det her først, nemlig. Godt, så vi skal have en af de store grise ind igennem portalen. Ja. Så der. Så er der lukket. Og den gik igennem. Nice. Okay, den går der. Den går og ryster. Og så er det en suckling. Sådan der, så har vi lige et spawn point. Og så kan du ellers bare gøre det ved mig.
Bam. Så nu har vi næsten hele netterrækken. Det eneste, vi mangler at dø til, det er en Wither. Og det kræver altså, at vi får nogle af de der skods der. Så det kan godt være, at det bliver svært. Okay, der er et Bastion lige der. Altså, det har jeg virkelig ikke været uheldig med i dag. Stryk til os. Så det vi gerne vil have nu, det er en masse ender på os. Men jeg skal faktisk tilbage til det der fortress, for jeg har skaffet aldrig nok blaze shots. Oha. Men der er ender på os. Vi er færdige med at bytte, jeg har fået to. De har givet mig en eneste ekstra overhovedet. Jeg har aldrig følt mig så snydt i mit liv før. Det skal man være alle omkring. What? Jeg har lyst til at bare lave et hovedspring dernede nu. Nu kan det være lige meget. Så ved du hvad. Så smadrer vi spawneren. Så. Okay, nu alle suge. Godt, du lige rammer hullet. Så, nu har vi 13 mere. Og vi har diamonds. Og vi har depth strider sko. Så, gamerbanden er tilbage. 12 styks. Altså, det er stadig ikke... Jeg synes stadig, jeg er blevet lidt snydt, ikke? Men ved du hvad, det kan vi ikke klage over. Jeg ved ikke helt, hvad planen er nu. Fordi jeg skal finde fortress på et tidspunkt. Men jeg har... Okay, hvad? Jeg ved godt, hvad planen er nu. Ute. Hvad satan er det, jeg spotter? Okay, der havde jeg lidt regnet med, at jeg ville finde en sump, eller du ved, en af de frostede biomes, eller sådan noget. Jeg tror ikke, vi kan bruge det til noget. Jeg tror, det er mit yndlingsbiome i det her spil. Jeg kan virkelig godt lide det. Ikke som det ser ud lige nu, men det der, at man kan ændre på det, og der ikke spawner mobs derinde og sådan noget, det er ret fedt. Og vi kan selvfølgelig prøve noget andet. Nu kommer jeg lige forbi en village igen. Jeg har faktisk været forbi et par stykker, men nu kommer jeg lige i tanke om det. Og jeg kan se, hvis der vil bare droppe det til ham, det giver han altså ikke meget for. Og vi kan heller ikke klikke på med det, fordi så kommer vi... Og så kan vi købe det andet. Okay. Så laver vi ingen dropper. Det må vi for guds skyld ikke gøre. En dispenser. Smækker vi den der i, og så... Så måske det virkede. Okay, så han skulle meget gerne have sådan en ting på, ikke? Med noget forns. Det er til gengæld kun forns 1, så det er ret vigtigt, at vi lige kommer op et sted, hvor det er, vi har et halvt liv. Sådan der. Perfekt. Nej, jeg kommer til at regen. Nej, det var lige så perfekt. Okay, så 1, 2, 3, 4, et halvt hjerte. Sådan der. Perfekt. Okay, så nu, hvis der vi slår på... Skal vi lige have en golem væk? Det skal måske lige. Kom her. Sådan. Hvis der vi slår på den her nu... Kom nu. Please. Forns. Virk. Yes. Jeg havde min tvivl, men yes. Så er jeg så død til en villager. Det er aldrig nogensinde sket for mig i det her spil i hvert fald. Det nægter jeg tro, hvad jeg har gjort før. Det kan jeg i hvert fald overhovedet ikke huske. Og det er sådan en ting, hvor det føler jeg, at jeg kan huske, hvis jeg havde gjort det her. Men det kan man altså, så man kan altså også godt... Hvis der man ikke er indmeldt fuld forhånds 3-gearing, så kan man beskytte villagers mod zombier. Ej, vi får ordentligt over sit hoved. Det der, det er faktisk pænt. Så. Gæld en flot fyr. Men jeg har faktisk en idé mere. Okay, nu skal I se. Nu gør vi noget andet vildt. Vi laver lige det med om. Så tager vi hen mod strongholder samtidig. Please. Yes. For vi kan jo godt gå ind og nakke både dragen eller dø til den først, og så nakke den bagefter, til at finde shotgun, og så faktisk blive dræbt af en endermite. Det kan vi jo godt gøre, før da vi kommer tilbage og tager alle de her ting i året. Jeg forstår det ikke. Så jeg er inde i den her chunk, ikke? Jeg graver ned der ved 4-4. Vi er enige om, den ikke går ud af chunken, ikke? Se, den går der ned. Aha, det er hele vejen hernede. What? Vi er på lag minus 30. Okay, så er det derfor. Aha, spotted. Vi skal dø til en silverfish, faktisk. Kom så, silverfish. Det kan godt tage sin tid. Jeg kunne have da så ventet på, at der var nogle af dine venner, der også spawnede, men nu er det bare dig. Jeg kan godt slå på dig, så kan det være, du får en ven mere. Nope. Jeg kan ikke tilkælde nogen. Jeg skal nok lade mig spise. Dårlig vane. Boom. Okay, nu er der heller ikke så mange nede i denne række, faktisk. Man er stadig lige i case-spotteren. Jeg skal have fundet sådan en mineshaft. Nå, lad os se. Der er rigeligt med øjne til, at vi kan tænde den. Det er også dejligt. Boom. Vi kan også lige se, hvad der er herinde. Er der looting? Nej. Er der looting op i den anden? Power 4. Okay, det er heller ikke dårligt. Men der er ikke noget looting. Okay. Altså, er der ikke en dårlig kiste lige at vende? Den er, så er der power på. Godt. Nu føler jeg mig til gengæld også klar. Og jeg kan også bare lige stå og danse i det her, jo. Så. Manner vi shulker og ændrer mig derindfra. Så lad os bare lige nok dragen. Sådan der. Så er dragen derude. Så nu har vi den derude. En endgate, hvor der vi kan komme ud til shulkersene. Men det vi lige kan gøre først, er at lige skaffe en masse enderpearls. Sådan der. Okay, 12 enderpearls. Så må vi se, om det er rigeligt. Jeg tænker egentlig bare, at vi kaster dem her. Se, om vi kan få en endermite til spawn. Nope. Det er selvfølgelig ikke særlig smart. Ups. Oh my god, det var ikke nok. Flere.
Så, for satan, da det tog os lang tid. Please. Nej, lidt. Der er altså bare blevet farmet ind på os, vil jeg sige. Men ved du hvad? Vi er kommet hjem den, og jeg har ordentligt 8 over nu. Yeet. Endelig. Oh my god. Så må vi se, om jeg kan nå derhen. Jeg kan også lige kaste det ind på os. Og jeg er meget tæt på at dø af sult. Hvad så? Det her var jeg glad for at se jer. Okay, så skal I ikke ramme hinanden. Det er nu, I skal ramme mig. Ja, en gang til. Come on. Åh, kunne I se, at jeg flåede op der, så havde jeg været død af fall damage. Det havde vi da skidt. Please. Sådan der. Challenge completed. The end. Okay. Så er den også done, ikke? Så vi har den done, vi har ocean done. Jeg tænker, det her, det er et okay spot. Nu har vi altså løbet i et godt stykke tid på se. Vi er godt derudad på x-koordinatet i hvert fald. Så det vi håber på er enten en ørken, noget koldt eller en sump. Og der er mere skov. Og der er sikkert også mere jungle eller sådan et eller andet. Altså, satan, som det var de to biomes. Oh, vi har også det der. Vi har en kanin. Det skal vi også støtte til. Men det kræver, at vi har en name tag. Og så skal vi finde en spawner eller sådan et eller andet. Nej, vi kan også være, vi skal til Minecraft faktisk. Det er mig altså også en gåde, at der ikke er spawnet en phantom endnu. Men det må have noget at gøre med, at den resetter hver eneste gang, når jeg klikker på en seng. Fordi ellers så kommer den bare. Ellers så skal der være en bug her i, jeg spiller 1.18.1. Men der ikke spawner phantoms. Et vaskeægte pillager outpost. Det var godt, vi har et spawn point. For vi skal nemlig også dø til dem her. De ser, hvor mange forskellige er der. Og de spawner selvfølgelig rated. Lad os bare dø til dem nu. Så ham med banderet der, vil vi meget gerne dræbe bagefter. Men du må gerne lige, yep, bare skyde mig først. Det er godt nok en ringe her, du har til gengæld. Så ikke der er mange, der er dukket op. Oh, vent. Åh, det er en hest, jeg troede lige, det var en dame. Og sidste. Bam. Så er der hævn. Det der, det gør du ikke mod mig. Så for søren da. Så er du raid. Ding dong. Nej, der sidder en gris sammen med den. Hvor hukkerligt. Oh. Det er uheldigt. Ham, der går herop dog, ham tror jeg ikke, jeg er død til. Det er vist den anden. Jep, det er ham øksen. Så du gør det bare ved mig. Sådan der. Vindicator. Ej, var det også bare typisk. Jeg har fundet i hvert fald 7 forskellige landsbyer i dag. Og så er det her, det er den helt klart dårlig stand, fordi det er på sådan en bjergside. Og så er det selvfølgelig her, hvor der jeg finder sådan en outpost. Altså, hvor gemmer den sidste så henne? Her. Fundet. Ej, hvor er du irriterende. Nu kommer det dernede fra. Okay, der var sådan en ny. En Ravager, kan jeg se. Ja, tak. Lad os lige se, hvad der er, vi mander. Så vi mander en Vex, en Evoker og en Illusioner. Og jeg ved altså ikke, om Illusioner findes. Nej, Gollum. Det gør du ikke. Ej, det er virkelig irriterende gjort, det der. Men jeg døde af en Vex, så det er fint. Ellers vent, er den i spillet? Var den egentlig ikke i det raid, hvor det var, at jeg klarede med Damis? Det er ham der laver flere kopier af sig selv. Jeg har været sådan kæmpet mod ham i Creative en gang, kan jeg huske. Okay, den også i båden? Det gjorde den. Okay, så. Krokodille. Nej, nu stopper det. Oh, perfekt. Nice, vi døde også en Evoker. Så det eneste vi mangler nu er den der Illusioner. Så er spørgsmålet om den kommer. Men der er ikke nogen raid bar mere. Har vi tabt? Det tager jeg som et win. den må være vundet. Det må være derfor. Hvad så mate? Altså der finder jeg lige en ny village. Det er faktisk ikke engang så langt væk fra den anden. Men jeg ved ikke rigtig lige om jeg vil gøre det mod den. Fordi jeg kom til at tænke på at det er selvfølgelig en databank der. Så det kan være han har lavet den custom til raidsene. Hvor at den spawner til sidst, fordi den er ret godt lavet med database, så må den ikke have styr på hvad det er, han går og foretager sig. Det bliver bare så svært nu, fordi jeg ikke rigtig har nogen pil. Og ja, altså jeg kunne godt lave et chestplate selvfølgelig, ikke? Sådan så jeg ikke dør lige så meget. Ved du hvad, jeg tager nogle screenshots af koordinaterne, så kan det være, vi kommer her tilbage og prøver at tage det raid. Ellers kan det være, der er nok nogle andre, som jeg heller ikke når anyway. Altså Widon, den kommer jeg heller ikke til at grinde til. Så det jeg føler for lige nu, det er at gå ned og finde en grotte og finde den der mineshaft. Og så måske finde en nametag. Og så navngive en kanin, og så dø til den. Jeg tror måske, det er det, og så er der stadig nogle huller. Men jeg har bare ikke kunne finde en ørken, jeg har bare ikke kunne finde en sump, eller et koldt biome til os isbjørnen. Det er det sgu, fordi jeg ikke kunne finde en lama. Altså, ja, det har også været en fed død, fordi den dræber mig selvfølgelig ikke med den spyt. Det skader ikke rigtigt, men man skal nok have den til at skubbe en ud over en kant eller sådan noget. Det kan godt være, jeg er heldig inde i netter med de forskellige structures, men ellers er det altså lidt skød seed. Så det der seed. Det skal jeg aldrig spille på. Det er selvfølgelig bare en anden random generelt seed, men det kan jeg ikke anbefales. Okay, fandt den. Langt om længe har jeg været nede i en 3-4 grotter, men nu er den der. Jeg skal ikke dø. Ikke endnu, eller hvad, jeg skal dø, men du ved. Aha, name tag. Nej. Indtil. Satans. Tredje gang. Ja, heller ikke nogen succes. Oh, der er en anden ting dog.
Det må være her. Der må være en intake. Nej. Jamen altså, okay. Det er virkelig gået ned ad bakke, siden de gode tider i netter. Der er den. Så. Spawn. Så. Nej, så får jeg... Jeg havde glemt, at jeg havde den i min anden hånd. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Sådan der, du. Casebrenner er nu done. Lad os lige prøve at gøre en status, for at se, om der er nogle af de andre ting, som kunne være lidt nemmere at få. Så Widdon kommer altså ikke til at gå efter. Altså, jeg nævnte det før, det tager for lang tid at gå og farme de der skovs der. Nej tak. Så er der isbjørnen. Jamen, jeg kan ikke finde et isbiom. Altså, der er vitterlig ikke andre biomes end det her. Kaninen kan vi ikke gøre noget ved, fordi vi ikke har name tag. Layman igen. Altså, jeg har været alle steder henne, og jeg kan ikke finde den. Og jeg ved ikke om der er noget, der hedder Extreme Health i spillet mere. Men jeg vil gå ud fra, at det er der, den spawner. Watering Trader er rimelig random, om den kommer eller ej. Illusioner er ikke et normalt spil. Spørgsmålet er, om den er i slutningen af et raid i den her datapack. Så er der endnu et ismob. Et ørkenmob, som jeg heller ikke har set. Jeg bliver baitet ved eneste gang, da jeg var ude og sejle dog. Fordi når man sådan sejler rundt, så er der jo, så ser man bare, det første man ser, det er sådan en ø af sand. Og så er det bare en strand. Det er lidt irriterende. Så er der phantoms, de spawner bare ikke rigtigt. Men det er måske fordi, at det der med, at når man bare sætter spawn point, at det tæller, som man har såret. Hvilket det synes jeg bare ikke, det plejer at gøre. Men åbenbart. Og så slime. Der kan vi måske lige se herud. Der er jo rimelig mange sådan store områder hernede i grotterne. Men det er mærkeligt, at jeg ikke har set det egentlig nu. Men det er faktisk ikke her, jeg så det store grotte. Men jeg har ikke set nogen. Og jeg så heller ikke nogen nede i, du ved, den anden store grotte, jeg var nede og mine guld i. Så jeg tror måske, at det her, det er min score for i dag. 34 ud af 44. Det lyder bare ikke særlig meget. Så det er simpelthen der, vi er. Det er min score. Kan du slå den? Jamen, så skal du i hvert fald være... Ja, velkommen til at tage et forsøg. Der er link til databanken nede i beskrivelsen. Måske det er noget, jeg skal gøre på med singleplayer. Både det med dødtale mobs, men der er også sådan en... Er der ikke sådan en inde i statistics? Okay. Jeg troede, der var sådan en, hvor man kunne se, at man var død til alt muligt. Anyway, du skal også have mange tak for at sidde med på den her video. Hvis du godt kunne lide den, må du meget gerne give en like. Har du nogle andre idéer til et eller andet, jeg skal spille på et tidspunkt? Jamen, så må du selvfølgelig meget gerne skrive det nede i kommentarerne. Og ellers håber jeg bare, at du får en fantastisk god dag. Jeg ses så gerne, vi ses. Farvel.